Og hele ideen, det er jo at sige, jamen hvad er det? At prøve at finde ud af, hvad er det børn går og drømmer om i dag. Velkommen til Drømmelabyrinten. Vi har glædet os til jeres besøg i dag. For at komme ind i labyrinten skal I lave en billet, udfyld en gul seddel på væggen og tage den med jer ud. God fornøjelse! Alle, der har en drøm, må tage fat. Hvis I vil ind af drømmenes port, må I først give os din drøm. Jeg var havnet i sushi. Gulvet var sort og hvidt, og væggene var mørkeblå. Jeg løb op bag hamsterfugerne, ligesom jeg havde gjort, da jeg skulle have min tid gjort. Jeg bliver voksen, jeg aldrig slå mit børn. Når jeg bliver voksen, vil jeg aldrig være stresset.